Det sorte ur. Ikast Brande Kommune oplever stigende udgifter til deres handicappede borgere. Borgmesteren har nu foreslået stærkere medicinering som løsning på problemet. Vi har taget en tur på byens rådhus på en helt almindelig mandag. Goddag, hvad kan jeg hjælpe dig med? Hej, jeg skal tale med handicaphjælp. Ja, ved du hvad, desværre, hun er lige blevet sparet væk. Jeg skal bruge en handicapbil. Ja, ved du hvad, den bliver altså lidt svær, men hæng lige på. Jeg prøver lige min sekretær. Ja? Hej, Janni. Prøv at høre, jeg sidder her med en af de her budgetbelastninger. Ved du, om vi har mere bedøvelse nede på lageret? Nej, det har vi ikke. Altså, vi har brugt det sidste. Ah, for hulen. Hvad med det der baseballbat? Jamen, det knækkede kurter på ham med tossemongoen. Ah, for satan også. Hvad fanden gør vi så? Hvad med startkablerne? Åh, ja, selvfølgelig startkablerne. Tak for det, Janni. Fandt du på noget? Ja, min ven. Nu skal du prøve at se her. Ved du hvad, jeg skal lige have fat. Se, det røde kabel her, det er minus. Det sætter du bare godt fast i skridtet. Ja. Og så den sorte her, krokodilnævet, bare hold godt fast. Jo. Ja, sådan der. Hvis du så lige træder op i den her sinkbælge med vand. Okay. Det er perfekt, ja. Og så skal jeg bare lige herovre. Bare blive stående. Ja. Så. Så er der mere luft i budgettet. Det sorte ur.